Godt. Fuck, man optog mig, så skulle jeg jo have kørt til. Jeg så det også lige pludselig. Hallo, men hvorfor holder I ikke, når man skal pisse? Jeg vidste ikke lige, hvad han lavede med det. Det der, det er så fejt, det er det. Ringkrig mindst dagen. Det var sgu da. Det var Christoffer. Fuck dig, du ringer herpå. Jeg har en fusionsbombe. I pustegangen ikke? Ja, det blev koldt på vej hen. Blev du kold? Var det hårdt tag? Nej. Det er det sidste derhen. Nej, de begynder at rykke. Ja, ikke nok. Hvor Pernille, kom hun ikke herop? Nej, hun kørte tilbage med Mikkel. Nå, Mikkel, nå, okay. Hvad gør vi nu? Der kom Danmarksmesteren. Nu venter vi på Mikkel. Du er hjemme også. Vi kører hjem også. Det er godt, du kigger tilbage, Pernille. Det er også bare du. Det er okay, hvis I kører en skildesbud ind imellem, men så er skildesbuden overstået. Det er der. Så går I næsten helt ned i 5 km i timen, indtil Mikkel kommer op. Yes. Dejligt tempo. Hvad gør vi? Kører vi lige ud her, og så til højre, så hjem? Ja, så tager jeg Mikkel med ned ad bakken, så kan I køre... Ja, så kører vi ned, og så til højre. Okay? Vil du med de store, eller? Store. Godt. Ja. Karsten, er det værd? Eller skal jeg tage? Det er en pizza, jeg vil se. Den kan godt spise mere. Har du fået en foto næsten? Nej. Kan du gerne spise det? Jeg smager en foto. Ja, det var sejt. Der er noget det er lovligt. Ja, nu kommer du. Ja, det er sådan. Jeg ser jo, hvad du tager. Jeg ved ikke, du stadig nej, man kan ikke se loftet. Loftet, det er godt lige. Jeg har sådan en grund. Hvad siger du? Så er loftet helt hvidt. Det var helt dagen med sko. En. Ja. Fandme ikke langt. Vi er effektive. Det er vi ikke. Nej. Jeg bruger 2 timer på at lave en selvforstand. Hvad synes du? Okay. Og så er snart. Det er faktisk sådan. Min næste den løber, og det kniver kan få det med. Det er rigtigt, ja. Så hurtigt kan den heller ikke. Jeg er sikker på mig. Sig noget, sig noget.
Goddag, herr Nestor. Klub Nestor. Nestor? Nestor. Ja. Hvad så, man? Du er ikke sådan, så meget inde i din græske mytologi. Okay. Stop det der. Men de er nærmest så frem med sokker. De er også ømme, de der. Det vil sige. Det var ikke engang cykling, men det er det også for mig. Ja, det ved jeg godt. Det har jeg godt hørt. Der var en lille stykke. Jeg kan tydeligt være, jeg kan godt og så kommer der frem, så skal jeg Det står meget ligner det gør jeg med.